Hvad så det allesammen? Det er Kompetence Katrine her. Vi er klar med noget mere Roblox, og i dag spiller vi endnu en gang noget Fashion Famous. Sidste gang vi spillede det, der tog I rigtig godt imod det. Så hvis det er noget, I kunne tænke jer at se mere af, så husk selvfølgelig at smide videoen et like. Og hvis I er nye på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber. Men vi skal i gang med vores første spil, og vores første tema kommer til at blive... Hvad bliver temaet? Det første tema bliver Let's Party! Så vi fest. Skal altså gøre klar til, at vi skal have det helt... dyre festtøj på. Katrine, har du gjort dig nogle overvejelser, hvad du godt kunne tænke dig at gå efter? Noget festligt. Okay, det er en god start. Jeg tænker også, at vi kommer til at gå efter noget festligt. Så spørgsmålet lidt, hvilken type festtøj vi går efter i dag? Altså, nogle gange, så er der sådan noget tøj, hvor man tænker, det er rigtig godt til alle andre temaer. Og så når man når det tema, hvor man rigtig gerne vil have den type tøj på, så er det der ikke. Kender du det? Jamen, jeg kan huske, at jeg har haft det her tema før, hvor jeg har købt nogle ting. Så jeg føler, jeg har alle de ting, jeg skal bruge. Fair nok. Jeg er på helt bare bund lige nu med, hvad jeg skal have på til det her. Altså, hvilken type fest er vi til? Er det sådan en grillfest? Eller er det sådan en fest? Altså, det er et rigtig godt spørgsmål, jo. Jeg synes, det er en unk. Jeg har overhovedet ikke fået startet endnu. Hvad er det for nogle grimme bukser, jeg har fået på? Hvorfor har jeg dem på? Ja, det kunne godt gå an. I mangel af bedre, så er det fint nok, tænker jeg. Ja. Lad os finde noget hår og en muskelmasse. Okay, vi tager den her. Vi kommer til at være sådan en rigtig muskelbundle. Jeg skal ikke tage fuld skæg igen, fordi jeg tager altid fuld skæg, og det tænker jeg, det er måske en dårlig strategi i dag. Hvilket ansigt her siger fest? Og hvorfor er det, at der er så mange sådan super feminine ansigter, og så få sådan bare semi-maskuline? Jeg skal have farvet mit hår. Jeg skal huske at farve mit hår, mens lejen er god. Og hvad skal vi have på accessories? Det her, det er altså en svær en, synes jeg. Fordi hvad har man på til en fest, hvor man tænker, det er cool, eller et eller andet? Var det en fest, vi var ude i? Nej, det ved jeg ikke helt. Jeg tænker en basgitar. Den der kasket, den sidder der godt nok elendigt. Hold da helt op. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg har sådan en fest-vibe, eller mere sådan en anden type vibe. Jeg har ikke nok tid til det her. Du har et minut, bro. Du har masser af tid. Ja, jeg har ikke engang tøj på. Det her kunne altså også være rigtig underligt, hvis vi gik med det. Det tror jeg ikke, vi gør. Jeg har ikke så høje forventninger eller tanker om det her. Jeg er ikke helt tilfreds. Jeg er altså i tvivl om det her. Jeg skal have nogle andre bukser på, de her, de er for lyse. 20 sekunder. Okay, er der kun 20 sekunder? Jeg tror altså ikke, at vi kommer til at vinde den her. Jeg gør i hvert fald ikke. Det er helt jorden. Tiden er gået. Jeg har hvidt hår. Jamen, altså, mit er lige til at lukke op og prutte på. Altså, det er ikke godt nok. Det er ikke så godt. Okay, lad os se, hvordan det kommer til at gå så. Vi er Miami nu. Vi skulle have været en af dem. De er festlige. Ja. Ej, måske ikke ham til højre. Eller ham uden hoved. nej, det er mig. Den er mere sådan basic. Jamen, er du klar over, hvor svært det er at finde noget festtøj? Nej. Nej, men det er jeg. Det er jeg har brugt for lang tid på at prøve at finde de der ting, jeg havde købt. Jeg kan ikke give stemmer. Jeg kan kun vælge farver. Nå, nu kan jeg give stemmer. Men jeg kan vælge farver. Hvorfor kan jeg vælge farver? Det er, fordi du ikke har valgt farve på et eller andet, du har taget på. Jeg synes, den der var god. Nå, men jeg vælger bare farver så. Jeg er ligeglad. Jeg nægter at vælge en farve. Jeg tror, jeg kom til at give den en stjerne, fordi jeg ikke tænkte over det. Den er altså også god. Den får en 3'er. Der er sådan en festival-vibe over det. Den er faktisk vildt god. Hvorfor er min ikke så god? Men hvad er det for noget hår? Det er noget, man har købt. Ja, det tror jeg. Fordi det der hår er for sejt til, at det er bare noget, alle kan få. Og hvad med hende her? Hun får en 2'er. Jeg synes heller ikke, den er Det er sådan lidt mere, jeg skal på stranden-viben. Ja, det er ikke rigtigt, jeg skal til fest-viben. Ej, min er vildt dårlig. Nej, Katrine. Min har hvidt hår. Okay. Den er dårlig, så. Lad os se. Det er en ansigt, der er ikke for godt. Nej, ansigtet er lidt underligt. Den får en 1'er. Nej. Der har vi KK. Den gråhårede festabe. Hvorfor har jeg en butterfly? Det var ikke meningen. Du får en 2'er. Jeg var ved at give dig virkelig? En 3'er. Ej, jeg gav dig mange. Og de var basic. Men den var god. Nej. Jo. Det er ikke så festligt. Jeg synes heller ikke. Det er sådan lidt mere begravelses. Ja, den får en 1'er. Kedeligt ansigt, det får en 1'er. Det er faktisk bare generelt kedeligt. Det er et stykke hår. Det er, hvad det er. Altså, der skal man ikke møde op til Men til gengæld, Katrine, så havde personen farvet sit hår. Og det havde du ikke. Jamen, vi tror jo også festligt. Nå, lad os se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror...
hende der, hun var altså også god. Men hun kan danse alt muligt. Ja, jeg kan heller ikke engang få lov til at klikke på det der vælge farve noget, så den går væk. Oh. Jeg sluttede på en 4. plads, du sluttede på en 5. Woo! Sådan. Hey, hvis du havde givet mig lige så mange stemmer, som jeg gav dig, så havde vi sluttet samme plads. Katrine, det er ikke det, det handler om. Men Katrine, så første runde var en opvarmningsrunde, lad os sige det sådan. Så er der 3 runder mere, hvor det er, vi ligesom for alvor skal vise vores værd, yeah, og forhåbentlig få en sejr værd. Eller sådan noget i den stil. Ja, næste gang giver der 1 stjerne. Nej, Katrine. Det er snyd. Okay. Okay, Katrine. Du skal ikke stikke af, fordi nu kommer runde nummer 2. Så nu skal vi altså se, hvad temaet bliver. Og det bliver... Nerds are cool. Nørder er sej. Så vi skal vælge noget nørdet, men også lidt sejt, eller hvad? Jeg er en sej nørd. Det kan jeg godt sige. Okay, jeg har... Okay, det her kunne man måske godt... Ja, det er det, det spiller. Ja, jeg går efter sådan en tegneserienørd. Og så vælger jeg, at det er det, vi går med. Og det kan der ikke løbes om på. Nej, okay. Jeg skal have fundet mig et ansigt, det er helt sikkert. Jeg skal huske et ansigt. Hvad er et godt ansigt? Og det her måske? Yes, så skal jeg have fundet et eller andet, jeg kan have i hånden. Ja, det er godt det her. Det er rigtig godt. Hvorfor skal briller altid sidde op i panden på en? Det skal de heller ikke. I det her spil skal du lige... Ja, okay. De falder ned i øjnene på mig. Det er da ubehageligt. Hvorfor siger du, at jeg skal sætte mine briller i panden? Det har jeg ikke. Du sagde, at briller skal sidde i panden, og så er jeg sådan, okay, det skal de ikke, men det skal de så åbenbart. Yes. Det er det, jeg vælger at gå med, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke helt. Jeg tror måske... jeg er ikke helt tilfreds med det. Mit valg er tøj og sådan noget her til det her tema. jeg tror, jeg er tilfreds. Jeg er lidt usikker på, om jeg er tilfreds. Men jeg tænker, jeg er tilfreds. Er du tilfreds? Nej, overhovedet ikke. Nej? Okay, så bliver det spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Okay, tiden er gået, Katrine. Og vi skal altså til at stemme om, hvem der skal vinde denne her Nulls Akku. Ja, det er underligt. Jamen, jeg føler heller ikke, min udklædning blev særlig god. Jeg prøvede ikke at gå efter noget eller ham i midten, men så fandt jeg ud af, at håret stikker op af den hat. Du fandt også ud af, at han ikke har noget ansigt, ikke? Så. Er det dig? Nej, men hun er cool. Jamen, hun får en 3'er. Det var noget af det, jeg havde tænkt mig i starten. Ja, det kan jeg da godt forstå. Jeg er ikke helt solgt på den her. Nej, jeg synes 1'er. Jeg synes ikke helt, det passer til. Nej, men jeg gav den 2. Okay, jeg kan godt lide den der. Jamen, jeg ved bare ikke rigtigt. 3'er. Jeg siger en 1'er. Jeg kan godt lide den. Jeg kan ikke rigtig se det. Den er faktisk okay. Den får en 2'er. Giver den 3. Jamen, så er det jo meget fint. Lad os se, nu er det dig. Er det mig? Det ved jeg ikke. Det var det ikke. Det der hår, det strider godt nok. Hun er nice. Det blæser bagfra. Hun er nice. Hun får en 3'er. Ja. Men se, hun har lavet den der Mathias med at sætte brillen i panden. Ja, men det måtte jeg også opgive, den brille der. Så er det mig. Quality-tasten. Se, jeg gik efter sådan en Batman-vibe. Ja. 1'er. Wow. Ej, du får en 2'er, fordi jeg er sød. Hvad var der ikke cool ved den? Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, han var cool. Nu kommer jeg... Er jeg ikke nice? Du får en 1'er. En 1'er? Du får ingen 2'er. Hallo, der var mindst 5 hver. Det var min også. Nej. Min var bedre end din. Nej, min var meget bedre end din. Nu må vi se, hvordan de andre har stemt. Katrine. Sidst, men ikke mindst. Ja, hun er mærkelig. En. Det er igen vinger. Det er et no-go for mig. Det har i hvert fald ikke noget med temaet at gøre. Jeg har aldrig nogensinde set en person, der rendte rundt med vinger i virkeligheden. Jamen, skulle jeg tage sko på, så havde min været spot on. Okay, hvem vinder? Det, ikke mig. Det bliver ikke os, men hvem af os to slutter højst? Det er det vigtigste lige nu. Wow! Jeg siger det bare. Jeg slutter højst af os to. Det kan godt være, men... Jeg er stadig overrasket over, at vi sluttede så højt begge to. Ja, jeg er også lidt overrasket over, at vi ramte så mange. Men altså, ikke desto mindre, Katrine. Jeg sluttede højere end dig, og det var det, der ligesom var vores indbyrdes konkurrence. Jeg vinder næste. Katrine, vi skal altså til at gøre os klar til runde nummer 3. Nummer 3. Det bliver Famous Celebrity. Okay. Hvad skal vi... Okay, jeg har en idé til en person, jeg godt kunne tænke mig at prøve at se, om jeg kunne lave. Jeg kommer ikke til at lave en specifik. Jeg skal bare hen og hente Louis Vuitton-tasken, og så er jeg kørende. Okay, så du går efter en Paris Hilton? Det ved jeg ikke endnu. Nu må jeg se. Jeg har en idé til en person, jeg godt kunne tænke mig at se, om jeg kunne lave. Hvem? Ja, det vil jeg da ikke sige. Min er ikke gået i gang. Nå, men det er den hos mig.
Jeg tror ikke, Katrine kom med. Hvorfor laver man sådan en her fin trøje, men man laver ikke nogen bukser, der matcher? Eller hvad? Er det dem her? Jeg er med nu. Okay, Katrine er med. Du har stadig 3 minutter, så du er gået glip af 1 minut. Det burde altså stadig være nok til at... Nej, det er ikke nok. Nej, men det tæller stadig den her runde. Nej, det tæller ikke den her runde. Okay, den tæller ikke i det samlede, men vi går selvfølgelig stadig begge to efter at slutte så højt som muligt. Ja. Hvilken frisyre vil kunne matche det, jeg går efter? Ja, det kunne godt være den. Det siger vi. det er dumt, det her. Det er virkelig dumt. Ja, det kunne faktisk godt være hvad det, jeg gik efter. Mangler vi andet til det her? Det er et rigtig godt spørgsmål. Mangler vi andet? Altså, jeg føler lidt, at jeg ikke kan andet end at sige, at jeg er færdig. Jeg er faktisk rigtig fint tilfreds. Jeg havde så også en klar idé om, hvad jeg godt kunne tænke mig, da det var, jeg gik i gang. Hvis der ikke kan gætte, hvem det er, jeg har prøvet at lave, skriv en kommentar med jeres forslag til, hvem det er. Og hvis I ikke kan gætte det, så er det også helt okay. Ellers så finder I nok ud af det. Tiden er gået i hvert fald, Katrine. Vi er... Jeg glæder mig. Jamen, jeg glæder mig også. Jeg glæder mig til at se, hvordan at de andre ser ud. Nå. Okay, så er det den første. Jeg ved ikke, hvem det er, det skulle forestille. Jeg synes ikke, den er så god. Nej, den får en etter. Jeg ved ikke, hvad det der er for nogle bukser. Men... Det er ikke bukser. Der er ikke rigtig så meget. Åh, hun kommer der. Meget grå. Meget okay. Grå. 1-1-1-1-1. Ej, den er ikke så spændende. Den er altså heller ikke helt heldig. Nej, jeg synes ikke, den er så god. Den får også en etter. Jeg ved ikke rigtig, hvem... Det kunne godt ligne en kendt. Jeg ved det ikke. Ja, jeg synes, det er den bedste indtil videre. Så har vi mig. Hej dig. Er det Donald? Det er da Donald. Ej, jeg vidste, du ville gøre det. For en 3'er. Hvad? Kun en 3'er? Det er ikke rigtig en celebrity. Det er det da. Han har da været med i reality-tv og alt muligt. Det der kunne være en celebrity. Jeg vil da sige, han er da mere celebrity end så mange andre. Ej, det ved jeg ikke. Han har da været med i flere sådan reality-tv-shows og sådan noget. Ja, men jeg vil stadig ikke sige celebrity. Man skal ikke vinger på. Jeg har aldrig set en sådan kendt med vinger. Bare sådan casually ude i offentligheden. Nej. Jeg skulle til at sige en eller anden... Ja, det ved jeg ikke. Så er det dig, Katrine. Ja. Den får en 3'er. Den er faktisk solid nok. Jeg vidste ikke helt med det der håret. Det synes jeg faktisk er fint nok, men jeg er ikke så vild med den sorte læbestift. Men det var det tætteste, jeg kunne komme på noget, der var sådan rigtig celebrity-agtigt. Ja, yeah. Hvidt hår, den er en 2'er. Ja, jeg synes også, den er god, men... Ja, okay, ansigtet er grimt. Den er god, eller ideen er god, men udførelsen er ikke perfekt. Ansigtet er ikke så pænt. Er det så den sidste nu? Nej, det var den sidste. Okay, lad os se. Sådan! Nej! Donald på toppen! Nej! Sådan! Jeg håber, vi har den delt først. Jamen altså, det er jo bare skønt, det her. Men den har talt heller ikke. Jo, lidt. Nej, den halvt. Vi delte den. Ja, men jeg fik førsteplads. Nej, vi delte den. Nej, jamen så talte den, så talte den også. Okay. Så nu har vi begge to den førsteplads. Og vi har 2 runder tilbage. Yes, så den var faktisk fuldstændig ligegyldig. Det er lige meget om den talte. Jeg er stolt over, at jeg vandt, selvom at jeg havde sådan... Jeg er stolt over, at Donald Trump kunne vinde. Katrine, er du klar til vores 3. runde? Altså officielt 3. runde, den anden talte jo ikke, så det her det er vores officielle 3. runde. Yep, den her gang skal jeg vinde over dig. Den her gang skal du gerne komme med ind i spillet. Det håber jeg, kommer. For du kan ikke blive ved med at bruge den undskyldning. Og temaet bliver... Men... Var der et tema? Jeg vil ønske, at jeg lignede det her. Så det er, hvad vi godt kunne tænke os at... Altså, ikke nødvendigvis, men hvordan vi ligesom måske selv vil se os en gang i fremtiden. Jeg tror virkelig, det kunne være lækkert at rende rundt i sådan noget her kluns hver dag. Eller måske ikke hver dag, men i hvert fald i arbejdsregi eller et eller andet. Det er faktisk svært, det her. Det er møgsvært, fordi der... Jeg synes ikke, der er nogen bukser, der sådan ser pæne ud. Ja, det er det, vi går med. Okay. Hvordan kunne vi godt tænke os at se ud? Der skal selvfølgelig være et fuld skæg. You wish. Man kan da godt have lov at drømme en gang imellem. Jeg tror heller ikke rigtigt, at jeg kan gå med sådan, som jeg gerne vil se ud, men mere sådan, ja... Yeah. Noget, der er semi-pænt, men man vil ikke selv gå med det. Ja, yeah, jeg tror... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke helt. Altså, fordi de her to... Altså, jeg kan ikke finde nogen bukser, hvor det er, man tænker, det ser pænt ud. Jeg har brugt alt for lang tid på at finde tøj, så der er slet ikke særlig meget tid tilbage. Er der ikke en eller anden pæn hat, jeg kan tage på med det her? Det vil altså være lækkert. Ellers så tager vi bare nogle vinger på. Det er en sikker vinger hver gang. Jeg ligner sådan lidt en professor eller et eller andet. Altså sådan en gymnasielærer.
Jeg skal have nogle andre bukser, jeg skal have nogle andre bukser. De her bukser, de spiller slet ikke max. Det gør de altså ikke. Det kunne faktisk godt gå. Det er sådan lidt underligt. Det er nogle underlige bukser. Hvorfor kan man ikke finde nogle ordentlige bukser? Yes, 20 sekunder tilbage. Og jeg skal have briller, jeg skal have briller. Kan jeg nu at finde nogle briller? Kan jeg nu at finde briller på 20 sekunder? Løb alt, hvad du har lært. Løb. Jeg skal have briller. Jeg kan ikke se uden briller jo, altså. Ja, brillerne er ikke særlig pæne. Kan jeg nu at få dem af? Jeg er nødt til at tage brillerne af. Jeg skulle ikke have briller på. Jeg har gjort mine meget lyserøde, for til at starte med, synes jeg, den var lidt for sort og hvid. Nå ja, den klassiske, Katrine. Du skal da selvfølgelig være lyserød. Det er sådan, du godt kunne tænke. Du kunne godt tænke dig at være en candyfloss. En rømte. Ja, du vil gerne jeg drømmer om at være en candyfloss. Det gør vi alle. Hun ligner lidt mig. Jeg elsker hendes hår. Det er en toer. Ej, det er en treer. Der skal rigtig meget til, for jeg går over 3 i rating. Jeg er ikke fan, Katrine. Det er jeg ikke. Er du ikke? Nej, det er Hallo. Jeg ikke. Hallo, jeg er sådan mega nice. Jamen, det ved jeg ikke. Jeg synes bare ikke rigtigt, det spiller så godt. Hey, hvad gav du mig? 1? Nej, jeg gav dig 2. Undskyld, Katrine. Okay. Hun er måske lidt ekstrem. Jeg vil ikke se sådan der ud. Nej, men den får en 1'er. Jeg kan godt lide det røde hår, men jeg vil nok ikke se sådan der ud. Nej, jeg synes, det er svært at bedømme ud fra, hvordan andre vil ønske, at de så ud. Fordi det skal vi selvfølgelig ikke den være. Den der pøl. Den får en 2, og jeg synes, det er sådan lidt for meget hekse. Altså sådan. Jeg vil også gerne have den der hat på med mit hår stak igennem. Det gør hende jo også. Ja, men det ser ikke så slemt ud, når det er sort hår. Nej, men. Kjolletasten. Nu er jeg klar til at give dig 1. Okay, det her giver jeg dig også. Hvorfor? Du ligner sådan en huleboer. Nej, jeg ligner en professor. Nej, du ligner sådan en huleboer. Hvad? Ja. Hvorfor? Det har jeg ikke særlig pænt. Det skal du da have lov til, at synes. Men jeg tænker, det faktisk er sådan, jeg vil gå klædt en gang i fremtiden. Okay, sådan der vil jeg gerne se ud. Nej, hvorfor gav jeg den 2? Det er 100% en liter. En kæmpe træer. Hvad? Der er vinger. Ja, men hun er en flot candyfloss. Jeg vil ønske, at jeg så sådan noget. Laver du fis med mig nu? Nej, overhovedet ikke. Jeg er bedre end Mian. Vinderen er... Jeg er blevet nummer 2. Håber, vi har delt den igen. Det er fuldstændig lige meget, om vi har. Jeg er besluttet højest. Jeg fik en del førsteplads! Ha! Det tæller som en førsteplads. Du får en tredjeplads, så. Ja, eller jeg fik en anden plads. Nej, det er jo ikke sådan, det fungerer. Du fik en tredje plads, jeg fik en del første plads. Okay, så lige nu, der ligger jeg. Sidste kamp tæller. Jeg ligger rigtig lun til at have vundet samlet, Katrine. Nej, jeg skal bare have en første plads, der er kun min. Du kan ikke sige nej, fordi jeg siger, jeg ligger lun til at have vundet. Så nej, det er sådan, hvis jeg det er. Får, okay, hvis jeg får en første plads helt alene, så er jeg vundet. Nej, så ender vi uafgjort. Fordi okay. Jeg sluttede over dig alle andre gange, eller nej. Dig. Jo, du. Det var dengang, du gav mig vildt få stemmer, så jeg synes ikke, det tæller. Det er ikke sådan, det fungerer. Men jo. Vi skal i gang med sidste runde. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Hvis jeg får en første plads, så har jeg vundet. Hvis du kommer over mig, så har du vundet. Enig? Nej. Jo, det er sådan, det er alt eller intet nu. Okay, temaet er tidlig morgenmad. Så det er en, der ser træt ud. Ja, det er mig hver morgen. Ulet hår og nattøj. Ja, yeah. Ej, det bliver hyggeligt. Jeg skal have fundet en crop top. En crop top? Det ved jeg ikke. Altså, det kunne godt gå an som sådan noget nattøj-lignende, tænker jeg. Jeg spørger mig, om det skal være denne her trøje, eller om det skal være denne her trøje. Jeg tror, at den her den er måske lidt mere sådan stille og rolig i farverne. Så skal vi have fundet noget morgenhår af en art. En kop kaffe. Og det er ikke en dum idé. Så mangler jeg bare noget tøj. Jeg føler, jeg har masser af tid i den her runde. Jamen, jeg tænker heller ikke, det er den sværeste runde, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg mangler bare et par natbukser. Så du siger, du har svært ved at finde natbukser? Ja. Altså, hvis du går over til drengene, så er der de perfekte natbukser. Men dem har jeg på. Okay, tak. Ja, hvorfor sagde jeg det? Jeg skal ikke hjælpe. Nå, har du de der boxershorts? Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg laver i pigeafdelingen nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker, det kan være, der lige er. Nej, der er ikke et eller andet, men har du taget Pikachu-tøj på? Nej. Og det der ligner måske virkelig mere en nattrøje. Nej, jeg kunne bedre lide farven på den anden. Det er det bedre. Det er perfekt. Det er det, vi går med. Vi gør ikke mere. Men 10 sekunder tilbage, Katrine. Og så er det afgørelsens time. Hvem er os, der trækker sig sejrigt ud af dette opgør? Jeg håber, det er mig, men folk synes ikke, at jeg bare er grim. Early breakfast. Tidlig morgenmad. Tidlig morgenmad. Tidlig
med morgenmad. Med mindre vi skulle have klædt os ud som morgenmaden. Åh, hvis der er en, der bliver cornflakes. Hvis der er en, der kommer ud og ligner et stykke toast, så har personen altså vundet. Ja, jeg skal jo vinde for at vinde det her. Yes, det skal... her jeg er oppe nu. Okay, den ligner lidt min. Okay, jeg kan godt lide den der trøje. Den gør det lidt bedre. Hvad med det der sure ansigt? Sådan, jeg vil gerne... Du skal glæde dig til at se mit ansigt. Det er bedre. Jeg har set dit ansigt. Det ser sødt ud. Stop. Der er en, der har taget dæmonen med ind til morgenmaden. Det er en etter, det der. Der er lidt for meget make-up til, det kan være en tidlig morgenmad. Det er sådan lidt... Og der er en, der græder. Men hvorfor har hun en mus på hovedet? Den får en toer. Den har man altså ikke på jeg har givet den en toer. Nå, det er en nathue. Hvorfor har man en nathue? Jeg overvejede også en nathue. Hvorfor? Hvem sover med en nathue? Jeg synes, det er... Er det nattøj? Prøv at se ens make-up. Men er det nattøj? Det kunne det jeg ved være. Det ikke. Jeg gav det den en toer. Jeg synes ikke, den er god. Jeg synes, hendes make-up var for meget. Ja, den var bedre end den forrige. Og ja, det er sådan lige til grænsen. Det er meget, meget dovent, det der. Han har ikke engang farvet håret. Ja. Altså, den ligner meget godt. Men hvis man tænker på, hvad lidt han har gjort, så skal han ikke. Han har taget en peruk på, og det er det. Ja, han er sikkert bare lige gået ind i spillet, og så var det bare spot on. Så er det dig, Katrine. Du ser træt ud, tror jeg. Ja, mega træt. Du får en 3'er. 4! Du har taget de samme natbukser på som mig, fordi jeg sendte dig en anbefaling omkring, den var god. Ja. Ja, du får en 3'er. Og jeg vil altså sige, 3 er rigtig gavmildt af mig, fordi jeg går sjældent over 3 eller 2. Det er jo bare dig, der er nederen. Ja, og derfor, det er ens for alle, jeg vurderer. Du er bare nederen. Nej, jeg synes selv, det... Mathias er nederen confirmed. Så lad os se, hvad... Det er netter. Ja, jeg tænker bare på, hvis jeg var tidligere op om morgenen og skulle ind og få morgenmad, så ville jeg altså ikke have noget af det der på. Nej, nok heller ikke mig. Men det er nok, fordi jeg er en dreng. Generelt set, at jeg ikke vil have det på. Yes. Det var rigtig dårligt reddet. En etter? Jeg ved ikke. Hvem har tid til at puste en gummian op om morgenen? Så det er en etter fra mig. Ja, det er tidlig morgenmad. Jeg finder lige en is frem. Ja, nej, det... Han har tænder i panden. Lalalalalalal. Katrine, det her er afgørelsens time. Jeg tror ikke, jeg vinder. Men jeg tror altså stadig, jeg er sluttet højst af os to. Lad os se. Yes, man! Men hvad? Yes! Sådan. Cheer. Ja, jeg vandt. Jeg vandt den her video. Nej, du gjorde ikke. Jeg vandt den her video. Prøv at se. Jeg vi vandt stort. Vi er uafgjort, Katrine. Det er uafgjort, det her. Nej, jeg vandt stort. Okay, dreng og piger. Vi lader det være op til jer nede i kommentarfeltet. Hvem af os vandt den her video? Smid en kommentar med det, og husk selvfølgelig at gå ned og tjekke Katrine ud. Vi vil i hvert fald gerne sige tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, så håber vi selvfølgelig, at I smider videoen et like. Yay. Og så er der ikke så meget andet end at sige, at vi ses snart igen til en ny video. Hej.